Okay. Sådan der, så går vi i gang. Hallo, du skal ikke skyde efter mig! Altså, nej! Goddag, jeg var så sådan flashet. Lige hun stod FK eller sådan. Worst moment to stay FK. Jeg kommer efter dig, jeg spiller pik på dig! Ah! Ah! Hvad rører du ud overfor? Det var sådan lidt chill hernede. Så jeg kom til at droppe alle mine guns. Især de store af dem. Kun den pigerne kan lide. Nej, det skal bare der. Ah, shit. Skal du smide det? Ah! Au. Nej, for helvede! Jeg var blinded. Var du blinde? Ja, jeg var killed. Ej, det er klokken er 20:33, og du anholdt jeres Altså, vi har glemt at sige noget. Hvad? Hej YouTube. Fuck ja! Ja, vi var ikke forberedt på den der. Kommer en shotgun, lukker! Og jeg sidder her og recorder, og så er jeg bare, hej YouTube, bang! Okay, fuck YouTube så. Nej! Au. Hæ? Hæ? What? Hæ? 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 Au. Altså, hvad lavede du dernede? Jeg havde lige lyst til at hygge lidt med mig selv. Showkanal.dk. Det her, det er ikke den ordentlige danske kanal. Det er her somler her. Pas på bagved. Det var en fin. Altså, pas på bagved, så skal du ikke skyde mig. Pas på, buk! Åh, shit. Jeg kunne lige se, du stod i hovedet. Bare her, nej! Tror du ikke? Au! Så, helt så dukket. Lad os prøve det der med taget der, hvor jeg egentlig var sniperne der. Okay? Nu? Ja, jeg får griner. Ah, bare lige hurtigt her. Så skal jeg fandme dø først. Jeg skal bare lige op igen. Jeg faldt. Yes. Jeg er sådan 30 oppe tilbage. Hej. Hvad laver du? Jeg vil med dig! Prøv lige at gå på dit tag, så skal vi lige lege lidt. Altså, det er godt, at I kan sige mig. Ja. Oh shit. Hæ? Hæ? Ah shit, der var et hul. Oh shit, der var et hul. Der var sgu også et hul. Hæ? Hæ? Fing det der. Okay. Jeg kunne lige se, du røg ned. Nej! Så røg jeg ned i hullet. Er det stort? Nej, det er ikke stort, det er lille. Jo, så er det ikke sjovt. Jeg skal altså lige gøre noget. Hvis du ser mig, må du ikke skyde mig. Okay. Au. Hvorfor ikke? Where the fuck did you go? Hvad lavede du? Jeg røg ned i hullet. Ej, jeg tror jeg har ondt i min arm, så like... Hallo? What? Whee! Au. Nej. Jeg er sendt dig. Har du ondt nogen steder? Ja. Det synes jeg... Jeg tror, han hacker. Det er kun tro. Der var en smoke.
Hej. Jeg sigter dig fandme i siden, og så dør du ikke. Ram mig ikke. Når jeg fucking siger læg dig. Du sagde jo ikke engang. Læg dig! Ja. Ja. Kom fucking over Skype, like. Ja, og hvis I skulle vide, hvad vi laver, så snakker vi os over Skype. For satan. Au for helvede! Ja, jeg bruger ordet helvede, drenge, ikke? Og hvis I er piger, så undskyld for vores sprog. Ramte jeg? Au! Ramte jeg 2 gange eller 1 gang? Nej. Har du ikke knold? Ramte jeg? Bang! Det giver mig smuk hver gang. Den er smuk, der er film Gud. Prøv du at gøre det samme, den her for en konge. Der var du. Så like, where did you go? Den prøver at gøre det samme, men man er fucking vildt gennem sådan en smoke der. Fordi så ryger man samme som man fucking... Han er skæv, ja, han ryger, ja. Ja, ellers er det bare en brud der herovre. Ninja. Ninja. Bitch! Og jeg må ikke sige B-ordet. Beep! Mas. But. Numse. Du står! Det står der svin! Du må ikke sige L. Du må ikke sige L-ordet. Jeg må gerne sige lort, og jeg må gerne sige svin. Nej, det kommer til at Auto-noob! Jeg har ikke råd til andet, der var bedre. Ellers var Og bare ja, og hvis I skriver ned i kommentaren, auto-noob, auto-noob, ja, så er I 5 år til ud. Du skider i det, du dør. Mikkel? Jeg har ikke bedt dig om at skide. Det er rigtigt. Hvor meget liv har du det? Det spørger også om dig. Så lidt håb. Se til min fod ondt. What? Godt slet ikke en rigtig fair sniper. Hvor fik I smoke? Det var ikke mig. Danny! Fandme en fin smoke. Det lader fandme dårligt, du. Jeg ramte så. Kan du se smoken er udødelig? Nej. Nej, du blev ramt, det gør jeg ikke. Nå, kommer så ind på en smoke op. Fuck, du er for højt. Men nu døde du. What? Jeg beat dig. Ja, leg med mig. Jeg troede, vi skulle lege, Danny. Det der kommer op, skal også komme ned. Don't forget a grenade. Hej. No. Så kan vi se, hvordan jeg flægede Danny inden I kom med. Jeg kan ikke finde ud af ham Danny der. Ej, Helle for te. Det siger du jo. Helle for te. Ja, helle for min fede røv, ikke? Det kan man også godt smage. Hvis det var noget for drenge. Hvad er det for den? Wow, ikke den her. Jeg har godt have været pro-12. Kunne der være denne? Nej, jeg var sådan fedt.
Jeg ved ikke, hvor mange skud jeg skal bruge på dig, bare for at du dør. Ja, det kender det, han fanger chok, og er drunk. Hvad laver du der på top? Hvor? Der var du det bare. Nu den der sådan 3 bombesteder. Og jeg er det tredje. Det som vi faktisk var det sidste vi opdagede. Hej Danny, hvor du skal kigge væk. Jeg kiggede på Skype! Nå, er du ikke Skype, jeg kiggede på. Det var min iPad. Det var ingenting. Sikker. Jeg gemmer. Du skulle dø! Kan I se, hvad for et svin jeg bor sammen med? Vil jeg sige, Bor du lige for sammen med mig? Der er noget, du ikke har fortalt mig. Danny, jeg var godt bade, ikke? Fuck dig! det der vil jeg fandme gerne lige høre, hvordan det lød på... Husk at kigge bag dig. Hacker. Just like, fuck you, stop hacking. Og det siger du, din AVP-svin. But I'm ops swine, so yes, I'm allowed to hack. Der var dårligt så til. Hej. Der var du sgu. Du skal fandme ikke lege AVP med mig. Hvad fanden laver du? Det der. Han er svin, ja, det ved jeg godt. Vær enig med mig, YouTube. Please vær enig med mig, han er svin, ikke? I elsker mig, I kommer til at elske mig. Vi kommer aldrig til at elske ham. Nå Danny, jeg har sådan det, der er en masse, du skal redigere ud. Hvem siger jeg redigerer det? Hvem siger jeg ikke bare smider det ind med det samme? Så er det jo ikke sjovt. Du redigerer kun lige til. Sådan for en pistol. Ikke ramme. Danny, jeg stod lige i stolen. Læg dig! Danny, hvad drukker du? Bare fordi jeg vil spille pik for dig, det er den anden side af sagen. Kan du se mig lige nu? Ja. Hallo? Hvad? Nå. Hvad? Nobody home. Okay, no somebody's home. Okay, somebody is home. Just like, didn't you know I was here? Did you know that... Muffin Man? Du skal ikke flygte, når jeg skyder. Den ligger for dem godt, den små grønne igennem hullet. Du skal da ligge der, når jeg skyder på dig. Silius når igennem igen. Hun hælder mig planter med sig. Hvad har du at sige? Hvad har det af? Jeg ved faktisk ikke rigtigt. Jeg tror måske jeg var... Satan, der var langt ned. Hvor er du vandet? Måske. Snakker vi ikke om. Så ikke. Nej, jeg var sgu dum. Wow. Altså undskyld, jeg er stille.
Men det er bare fordi, jeg vil så gerne skyde ham her i fjeset. Det kan jeg bare ikke finde ud af. Nej, men jeg rammer elendigt, det ved jeg. Jeg sagde... Så skyder jeg få centimeter ved siden af. Altså, jeg føler mig bare som en, der ligner lidt af en idiot, når jeg snakker med ham. Nå, der var du. Hvilken af kanterne? Den til højre. Hvad? Ja, ja. Jeg bevæger mig som en rullegård, ikke også? Dø. Og så ser jeg vores Skype så. Satan, det rør her. That was scared. Where the fuck are you, man? Okay, you're hiding somewhere. I Yeah. don't like it. Please. Yeah. Vil du vide, hvor jeg rører hen? Ja. Your panties. Så det er på Skype. Min Skype er der. Ja, han... Ah! Satan, jeg var ikke lige der. Held! Hvis jeg havde ramt dig i gang med, så havde du været død lige sammen om våbnerne. Jollo. Jeg var bare... Jollo. Jeg var spist en sodavand. Jeg æder den ikke. Jeg slikker på den. Jeg åbner lige mit vindue. Hallo? Der er ingen hjemme. Så kan jeg godt gå ovenpå. Jollo? Hallo? Nogen dernede? Ja, så kan vi godt lige smukke entréen også. Ah! Jo! Han er syg. Hej Danny. Der kom fingeren. For live. Og så tror jeg bare, vi stopper med der. Altså, det er godt. Et træ. Skal væk? Jeg gemmer mig bag et træ. Ej, det er nu bang. Okay. Jeg gemmer mig bag en stor ting. Og den kan virke lidt hvid. Når du går... What the fuck? Oh. Fuck er jeg? Han leger med mig. Ah! Christian! Christian? Oh no. I'm thinking I'm leaving. Hej Christian! Hvad er så din... Jeg tror ikke mit taleknap du er det spil. Hvad laver du? Det der? Christian! Det jeg kan ikke finde ud af at stave til hans navn. Krisiton. What? What is Krisiton? Can you please tell me that? No. Okay. Nå, Christian. Jeg har ikke tid til at lege Christian! mig lege alone. Hvad er du? Hvad laver du herinde? Jeg filmer. Jeg optager! Altså, lugter lort. Jeg havde tænkt mig at lege med dig, men jeg kan også prøve med... Vil du med i samtalen? Mikkel. Vil du med i samtalen? Vil du med i samtalen? Vil du med i samtalen? Ja, lige lidt. Kom her.
Kom her, bang! Jeg er død! Ja, her vil jeg gerne. Så join! Nå, det var en rigtig samtale. Jeg var lidt... What? Hvorfor? Fuck er de andre to? Det er deres bukser. Hvorfor sagde Pas på, han er i T-top. Det ved jeg godt. Jeg prøvede en knife ham her før. Men der var en, der distraherede mig lidt. Se, nu rugte man mig igen alle sammen. Altså, helt ærligt. Hvad gør han? Han blinder sig selv. Åh. Get down, your little Mikkel. Nej. Au. Au. Det kan jeg faktisk ikke selv, men stadigvæk au. Spis den. Var der ikke en mur der? Hvad? Au. Det er ikke meget. Jeg håber ikke, du kommer med. Jo. Det mener han ikke. Ja, hvorfor ser den her Big Bang så kendt ud? Og nu siger det bip, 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 bip. Bum. Nå, den var ikke på selve sidste. Gør det ondt? Nej, jeg kunne ikke mærke noget. Jo. Jeg tror du heller ikke rigtig noget sådan, men ja. Det er nok derfor. Det er rart. Jeg kunne ikke noget mærke det. Det er stadig et spil. Jeg kunne ikke Det er lide det et der. spil for satan. Jeg kunne ikke lide det der. Jeg kunne ikke lide det der. Nej. Shoot, one there. Danny. Og så smider vi bare ham oven ud. Fuck lov han her. Du er da dig, der inviterer mig ind. Fuck, what? Kan jeg ikke noget til. Jo, du gør. Det er dig, der inviterer mig ind. Hvad er det for noget, I prøver at komme op? Det er ikke nogen grimme ord. Ah, for helvede! Det er bare dig, der er skør. Gik bag dig. Au! Hvad sagde du? Gik bag dig. Hvad skal jeg kigge pænt? Okay. Gamer! Granat. Okay. Altså Mikkel. Nej. Christian han er den eneste, der ikke har tændt til webcam. Undskyld, Laura. Undskyld, jeg har optaget det. Ah! Optager du også? Nej, Der var to. ikke Ej. nu. One there. What the fuck? Two there. One down! What the fuck? Two down, bitch! Danny, hvorfor kæmper vi imod AVP nu? Det er fordi han er noober, han er AVP'er. Okay. Nå, okay. Jeg vil bare sige, at Knud så still af det skill for mig. Jeg er nødt til at spille hele mit liv, altså. Hey Mikkel, kan du huske Uso? Ude. Det er Ja, det. hvad så? Jeg har lyst til at spille det. Fordi jeg gider at spille mod en AVP nu. Jeg falder ned af Jeg så, hvordan du døde. det kan jeg sigte på. Jeg kan også se dig sigte. Du er uforsigtelig. What the fuck? Hvad fuck var det for noget? Nej, du må ikke sigte efter ham. Åh, man, tak Danny. Fuck, jeg var lige ved at blive skudt. Jeg ved altid det. Nej, ikke smart. Eller Uso. Eller, wow. Han fandt mig. Pis, jeg fandt ikke ham. What? Fuck, har jeg en clan check nu, hvad jeg mener. Og den har så ikke clan check. Nej, åbenbart ikke. Så må vi leve med det. Au, tog det ud. Nå, det var gammelt tilbage. Det var mig, der står her og skyder med aftrykker. Ej, altså, jeg var faktisk mest bange for den situation her. En, der skyder med auto, eller en, der skyder med FP. Så jeg kan ikke finde ud af at ramme. Nej, nej.
Attack. Hvordan var det, du sigtede der? Sigtede lidt til venstre i forhold til højre. Nu kommer jeg og knipper dig! Nu må auto. Jeg sprang med skældside, vil lige. Ja. Jeg kan virkelig mærke. Hej. Hej. Hallo. Nej. Nu skal du ikke gemme dig for mig. Ah! Bøh! Lad os lige ned og hente noget. Han har taget mine grønne ting. Mine meget grønne, lange dealer. Og du ved godt, det her det kommer på YouTube. Nå ja, men YouTube var det ikke en livestream? Nej. Så. Jeg sagde, jeg optog. Okay. Jeg tog det som jeg tog det åbenbart så for. Sæt skade det en på mig. Au. Helt seriøst. Slap af! Hvorfor skete der lige på det tag der? Hvorfor er det vi stormer, du vil tænke over det? Hvad? Hvorfor er det vi stormer? Vi kan jo bare gå ned i et glas på og vente på, at han kommer. Og der er også et skib. Der har jeg 3 steder. 3. Det var da utroligt. så er der 2 skib, man kan gøre det på. Okay. Jeg var sådan, jeg ved så jeg lå bagfra og foran, eller just like, ja. Gangbang. Yeah. Gang fuck. Wow. One down. Hvorfor skal vi spille med AVP nu? Jeg nakker dig ikke med noob. Med noob-våbnet, som du kan, tror. Nej, men du bruger det til våben nu. Så ser jeg dig. Jeg så også bare lidt sådan, like, hej der. Jeg brækker nakken, er du okay? Nej. Nakken? Fandt du ned med hovedet først, eller hvad? Ja. Jeg synes, du plejer at passe. Oh shit. Jeg skaller dig. Jeg skaller dig. Ja, jeg skaller dem 3 gange. Just like, Jeg fabber bare lige her, ikke? Du kan starte, at jeg skal. Jeg har bare skaldet ham 3 gange. Gay noob, right? God, Danny. Gæ nu bare bang! Nej, gay noob. Jeg tror ikke, jeg sagde gay noob. Men det er jo ikke det, jeg mener. det var faktisk meget rørt. Jeg tror jeg også... Action. Okay, YouTube, vi ses her. Jeg kommer nok med en ny episode om... Jeg lige kom det ind. Om et stykke tid, men vi snakkes. Hej!